Jeg hedder Andreas. Jeg er erhvervsplaymaker i Gladsaxe Kommune. Og hvert år der sender vi vores 7. klasse ud på Jobsnuseren, som er en flok erhvervsrettede forløb, hvor de unge mennesker prøver at komme i rigtig arbejde. Og derfor har vi sendt vores kommende grafikere og mediefolk, vores håndværkere og vores køkkenfolk ud for at bidrage til det, vi kalder handel lokalt, som er en måde at få de unge mennesker på arbejde og samtidig støtte den lokale handel og livet i vores bymiljøer. Jeg hedder Charlotte. Jeg er formand for ejerforeningen Bagsværcenteret. Det er hernede hos os i Bagsværcenteret, I kan se alle de flotte plakater, mens I handler lokalt. Hej, jeg hedder Tine, og jeg er forperson for vores Bagsvær, handelsforeningen her i Bagsvær. Og så er jeg også ejer af Olje Olje, som vi står inde i lige nu. Vi har lavet et samarbejde med Jobsnuseren og Katrinegården, som vi er rigtig, rigtig glade for. Især på butikkernes vegne, hvor de bidrager til plakater her i byen. Og også især fordi vi snart skal have godnatbagsvær, og der kommer der også plakater op med det. Så vi er rigtig glade for det. Det støtter det lokale handel. Tak for det. Mit navn det er Helle Ingemann, og jeg er dagleder oppe på Katrinegården. Jeg og Katrinegårdens beboere er meget glad ved vores samarbejde med butikkerne hernede i Bagsvær. Og den her gang har Bagsvær butikkerne kontaktet os, om vi vil dele nogle godnat Bagsvær plakater ud for dem. Og det vil vi rigtig gerne. Hej, jeg er Elisabeth fra Bibliografen. Vi synes, det er super vigtigt at bakke op om det lokale liv i byen. Og derfor er vi rigtig glade for samarbejdet. Vi ses i Bagsvær. Hvad er jeres dyreste produkt herinde? Det er nok noget for sig.